Jamen, det vi skal huske, når vi kommer hjem, det er, at vi skal lave en kerneopgave, og hvor vi laver nogle arbejdsopgaver for at nå den kerneopgave og skabe noget fælles motivation. Og så skal vi gøre kerneopgaven målbar og lave fælles forståelse, så vi kan opnå de ting, vi sætter os for. Så er der nogle ting, vi skal nedprioritere. Dem, som er blevet forældet, og dem, som vi ikke får noget ud af længere. Og så koncentrere os om nogle ting, hvor vi kan gøre fremtiden bedre og nemmere. Og så skal vi konkretisere, hvad vi forstår i LHK ved kvalitet, og hvordan vi får succes. Nu har vi været tilmeldt DM i foreningsudvikling med håndboldklubben her i et års tid, og lige om lidt kåres vinderen. Det vi skal huske fremover, det er, at nu har vi været igennem en proces i et års tid her, hvor vi har fokus på nogle ting. Det, der er meget, meget vigtigt fremover, det er, at vi ikke bare læner os tilbage og siger, at det var det, men at vi fortsætter med hele tiden at være i udvikling. Ikke noget med at læne os tilbage og være tilfreds med det, vi har opnået. Vi skal hele tiden lægge flere lag på. En meget, meget vigtig memo til os selv og til bestyrelsen, udvalg, medlemmer i Løgstør Håndboldklub. Ja, men jeg har nogle flere ting, som jeg gerne vil offentliggøre over for vores medlemmer. Og det er noget, hvorfor er vores forening vigtig for medlemmerne, og hvilke ambitioner vi har i LHK, og hvad vi er stolte af. Det skal vi huske, når vi kommer hjem, og konkretisere det. Og så vil vi holde nogle møder med seniorspillere og seniorudvalg i oktober 2016, hvor vi vil spørge om, hvad spillerne de kan gøre for LHK i fremtiden. For eksempel kunne de følge et ungdomshold og være gæstetræner. Og så vil vi spørge spillerne om, hvad håndboldklubben kan gøre for dem, og hvad de kunne tænke sig, eller hvad de kunne tænke sig, at det blev gjort for dem.